Kjære Lisbeth, det er så hyggelig å være her og møte deg igjen. I lige måde. Og fedt, du kom forbi. Ja, Ja. uten å køre forbi. Ja. Når møttes vi første gang? Kan du huske? Jeg tror... Barcelona? Ja, Egypt. Nei, jeg var ikke i Nei. Egypt. I Danmark i 2012. Kan godt hende. Ja. Men når vi var sammen på Metasundet-konferansen i Barcelona, Ja. så var vi to de eneste som røykte. Ja. Og der oppdaget jeg deg. Det var der. Ja. Det sneg vi os ud. Ja. Ja. Og så, hvorfor har jeg så lyst å filme deg, tror du? Ja, hvorfor? Hvorfor det da? Ja, hvorfor det da? Ja, vi har nogle af de samme visioner. At vi gerne vil lave et skifte i verden, og måske kan mennesket noget mere. Og du er fysioterapeut, Det er rigtigt. og du har falt for Metasundet. Ja. Ja. Har du lyst å dele litt om den vanlige utdannelsen i forhold til fysioterapeut? Ja, for jeg kommer jo fra et felt, hvor vi er jo fysioterapeuter, og vi er statsautoriseret, og så der var sådan noget, vi er bedre end de der alternative folk. Og jeg var virkelig sådan, vi skal være ridder af den videnskabelige metode, og det der så skete, da jeg kom ud i den virkelige verden, ud og praktiserede som fysioterapeut, det var faktisk, at det blev... Jeg opdagede i mødet med de her mennesker, der fysioterapien kan rigtig mange ting, og jeg er glad for mit fag. Og så var det som om, jeg manglede noget i det her møde mellem mennesker. Det var som om, at også når jeg brugte mine hænder, at der var noget dybere, som fingrene ikke kunne nå. Og det jeg også oplevede, det var, at jeg og vi var meget arrogante i forhold til ikke at ville have noget med de alternativer at gøre. Altså det var sådan, hvor meget har de taget et weekendkursus, og hvad sidder de og finder på? Og de er nok ikke seriøse, og vi er jo de seriøse. Der var sådan en, jeg kunne mærke, at jeg var meget hård. Og så opdagede jeg også, at det blev svært, fordi der var nogle mennesker, hvor jeg kunne ikke hjælpe dem. Og jeg snakkede med deres læge, og der sagde, du må holde det kørende så godt som muligt. Jeg søgte sparring hos kollegaer. Der er ikke mere, vi kan gøre her. Hvor jeg tænkte, det er ikke godt nok. Vi må kunne noget mere. Med alle de mennesker, vi er på jorden. Vi må kunne noget mere. Du blev veldig syg. Jeg blev vældig syg, ja. Fortell om det. Jeg fik en tyktarmsdiagnose, colitis ulcerosa, så sår i tyktarmen i hele dens forløb. Faktisk så kalder de det obspro på Crohns. Det vil sige, måske de var usikre på, om der var en Crohns, som er mere alvorlig og gik op i tyndtarmen. Og min læge, han sagde, Lisbeth, fordi jeg havde det sådan, skal jeg spise medicin resten af livet? Og det var sådan risiko for kræft og stomi og ikke kunne arbejde fuld tid, fordi jeg var meget, meget syg. Det var vi enige om, lægen og jeg. Jeg var meget, meget syg. Når jeg fik kramper, det eneste jeg kunne gøre, det var at lægge mig på knæ og albuer, og så slappe af indtil kramperne gik over. Så voldsomt var de. Og jeg havde altid sagt, der er ikke noget, der kan få mig i knæ. Det der kunne få mig i knæ og lærte mig ydmyghed. Wow. Men så tænkte jeg, der er noget her. Det her, det er simpelthen, der er blevet visket mange gange igennem tiden til mig, om at jeg skal ændre noget. Og det her, det er noget, der har lagt mig ned til, at jeg skal stoppe, og jeg skal tænke over, der må være et skifte nu. Men jeg kunne ikke finde ud af rigtigt, hvad det var. Men det jeg tænkte, det var, hvad er vi?
6 milliarder mennesker. Mange mennesker. Nogen må have knækket koden. Så min mission var, at jeg vil finde dem, der har knækket koden til det her. Få mig helbredt, uden at jeg skal spise medicin resten af livet. Jeg vil lære det, de kan. Og det vil jeg bringe videre. Så det var min mission. Ja, så det var, jeg opdagede først, så blev det jo meget, jeg begyndte at kigge ud i det alternativt, og også så healing, energiforløsende, jeg lavede alle mulige processer. Mit liv var mellem min seng og mit toilet. Det var mit liv, så jeg eksperimenterede med alt muligt, der kunne sætte energi fri. Så kost blev jeg meget... Nu kommer der lige et fly. Kost blev jeg meget skarp på, hvad jeg kunne spise, og jeg skulle slappe af, og jeg skulle gøre en masse ting, som gjorde, at jeg faktisk fik det godt igen. Og medicinen, den tog jeg 2 måneder. Og jeg har det sådan med medicin, nogle gange kan i en akut situation, så kan medicinen være godt, fordi det hjalp mig faktisk til at få, det sparkede stress ind i systemet, så det gjorde, at i stedet for at være en dyb helbredelsesfase, hvor jeg bare ikke kunne gøre noget, så blev jeg hævet, så jeg kunne begynde aktivt at tage ansvar og træde ind og skabe en forandring i mit liv. Det der var, det var, at jeg skulle spise det rigtigt, jeg skulle hvile, jeg skulle hele tiden meget lige linjer, og jeg er ikke så god til lige linjer. så hvis jeg spiste lidt det forkerte, så fik det dårligt, så tilbagefald hele tiden. Men det hjalp alt det, jeg gjorde. Det, der så gjorde forskellen, det var, da jeg mødte metasundhed. Det hed metamedicin dengang. Der var det sådan, okay, der er noget med fysiske væv, er forbundet til følelsesmæssige temaer, og er forbundet til den måde, man lever, og miljø og hele vejen. Så det er forbundet til det hele. Det snakker også fysioterapeuter faktisk også om. Vi gør det bare på en meget mere begrænset måde. Og så læste jeg temaet. Indestængt, bitterhed, vrede, flink i skolen, jeg arbejder hårdere, jeg gør mere. Så vi smiler og gør mere. Og så bliver der den her indestængte bitterhed underliggende, fordi man er bange for, hvis jeg ikke gør alt det her, har jeg så lov til at være i verden. Så tyktarmen, der holder man tilbage på sit. Så det bliver indestængt. Og det sker også sådan en forrådelse, fordærvelsesproces i det, når vi holder tilbage på vores. Og så opdagede jeg jo, at det er jo en folkesygdom. Det er en af de hemmelige folkesygdomme. Mange mennesker har brug for, enten har de diagnoser, men sådan bøvler med deres tyktarm. Fordi vi har så skide travlt. Vi har så travlt med at hele tiden gøre det rigtige og mere og hårdt og holde os selv nede og inde på plads for at være gode, rigtige mennesker her i verden. Fik du et aha i forbindelse med, at du opdaget metamedicin, metasundhed? Eller kom det gradvis? Altså, der var jo den her indsigt i, jeg havde startet i min klinik, vores klinikfællesskab, der havde jeg været i gang i en 8-9 måneder. Så der startede rejsen egentlig via alternative og konventionelle behandlere, der arbejder sammen og snakker sammen. Så jeg begyndte så lige så stille at arbejde ind i det felt, så gik det cirka 9 måneder, og der blev jeg syg. Og så kunne jeg godt se alle de praktiske, det passede godt til mit hoved. Men da jeg mødte Meta og opdagede det følelsesmæssige tema, så tænkte jeg, shit, det har været hele mit liv. Altså jeg har snakket om, hele tiden joket med, inden det kunne få mig i knæ, og jeg har en uendelig gearkasse. Så hvis der er et problem, så giver jeg bare op og kører hurtigere. Så ligesom i en 5., 6., 7. gear i en bil, ikke? Og så har man flere gear. Så jeg kunne hele tiden køre stærkere, løbe stærkere. Det har været mit liv. Og smile mig ud af det, ikke? Ja. Så der var virkelig, jeg kunne se hele vejen rundt i mit liv. Mig selv til sidst. Så det kom en situation at du var faktisk nødt til at hjælpe dig selv, og ikke bare alle andre? Nej, der var ikke andet, jeg kunne gøre. Så lægen sagde faktisk også nogle ting til mig, som var fint. Jeg var indlagt, og så var jeg sådan,
hvad skal jeg egentlig lave her? Skal jeg bare vente på det? Jeg kan ikke rigtig, hvorfor er jeg egentlig her? Så sagde han, folk som dig kan vi fint udskrive, og du kan fint være derhjemme. De kommer bare typisk tilbage inden for en uge, for de kan ikke finde ud af at gå hjem og slappe af. Og så er jeg også lidt stedig, ikke? Så tænkte jeg, det skulle han ikke have ret i. Så jeg gik hjem, og jeg slappede af, og jeg blev i min seng, og når der skulle laves mad, så blev jeg i min seng. Og min mand hjalp mig rigtig godt i den situation, og var jo en kæmpe gave, at han tog over, så jeg kunne have tid til at få det bedre. Husker du, hvad du gjorde for at blive frisk guitarmand? Altså, jeg havde det jo egentlig ret godt, da jeg mødte Meta, hvis jeg holdt mig på den her sti. Men jeg kiggede ind i de her følelsesmæssige temaer i forhold til, at for at få lov, der har været noget fra min barndom også, hvor for at få lov at være der, så skulle jeg sådan ligesom passe ind og gøre de rigtige ting. Og samtidig så har jeg nogle fantastiske forældre, og jeg har bare ramt nogle ting i min barndom, hvor det var svært at finde min plads. Og så lidt midterste barn. så er det sådan lidt den, der forsvinder. Og, ja. Så der opdagede jeg nogle ting, hvor at jeg fik lov til at... Jeg følte, for det er subjektivt, det hele er subjektivt, ikke? Inde i mig, der følte jeg, at for at få lov til at være i verden, så... ja. Men det var vrede. Indestængt bitterhed, vrede. Ja, og hvilken terapi, hvilken måde klarte du at få forløse den? Så forløsningsprocesserne der var flere meditative processer, som hjalp mig tilbage. Så har jeg brugt tapping, hvor man banker, og Insight Method har jeg brugt. Ho'oponopono er faktisk en ting, som jeg bruger meget. Også i min praksis. Lige siden jeg mødte Ho'oponopono, det er virkelig en meget mere at tage ansvar og se sin part. Så den har jeg brugt også. Fortæl lidt om akkurat det sidste du. Ho'oponopono? Ja. Altså der er jo de her, I love you, eller I'm sorry, please forgive me, I love you, thank you. Og det er jo i første omgang bare ord, så det handler ikke om bare at sige dem. Det kan også være interessant at sige dem eller synge dem bare. Sådan, men det er frekvensen. Så det her med I'm sorry, så jeg anerkender, at jeg har en del af det her, der er imellem os. Jeg har en del af lidelsen i dig, den er også i mig. Så ikke sådan en undskyld, men sådan det er ikke så meget mere at bøje hovedet, det er sådan, jeg anerkender, at jeg har en part i det her også. Wow. Og så, please forgive me, det er at slippe bindingerne. Jeg snakkede en gang med en pensioneret pastor, hvor jeg sagde, jeg ville provokere ham lidt, og så var vi til middagsselskab, og så sagde jeg tror ikke på det der tilgivelse. Så var samtalen i gang. Fordi mange siger, at jeg har tilgivet det, eller jeg har, hvor det er sådan, jeg kan ikke mærke det. Og i bund og grund, hvis jeg vil have din tilgivelse, man kan ikke bede om tilgivelse, og hvis jeg siger, at jeg tilgiver dig, så gør jeg mig større end dig. Okay? Så tilgivelse er i virkeligheden en indadvendt proces, hvor man bryder de bindinger, der er. Så det er en pusseløjelig ting. Jeg har brugt en lang tid på sådan at mærke, hvad er tilgivelse. Det er, når mennesker sætter hinanden fri i respekt for vores individuelle valg, og så ansvaret ind i det. Love you. Kærlighed er det, der binder verden frem sammen, ikke? Og thank you. Wow. Ja. Dejligt. Så den bruger jeg, og jeg bruger det faktisk også, når jeg sidder med klienter. Jeg holder dem altid i hånden, når vi laver den følelsesforløsende proces. Og så når jeg behandler, så kan jeg også nogle gange mærke sådan, så er der noget i mig, der bliver utålmodig, eller der sker et eller andet. Hver gang den kommer, det er sådan fysisk. Hver gang jeg ryger lidt ud af mit center, så bruger jeg den til at komme hjem.
Wow. Øystein. Også. Ja. Begynner feil. Ja. Ja da. Du ble veldig glad i Metasundhet, Ja. og du gikk videre. Ja. For du er jo faktisk en av lærerne i Danmark. Ja. Jeg har altid godt kunne lide at undervise. Og dele det, jeg ved. Og sådan se folk komme fra et sted, hvor noget er svært, eller de bliver nysgerrige på noget, eller og så hvordan man støtter dem til at komme ud og klare sig selv. Jeg var uddannet fodboldtræner som 16-årig, så lige siden undervise og få folk til at komme fra et sted, hvor de ikke helt har styr på tingene, gerne vil lave en forandring, og så til de står på egne fødder. Det synes jeg er super fedt. Noget af det, altså helt grundlæggende, det jeg gør, man kan sige, hvorfor gør du det jeg gør? Det jeg gør, det er, at jeg har et ønske om at støtte folk til at få fat i roret i deres eget liv. Okay? Så kom hjem til dem selv og find deres kurs. I sin tid så var det jo Bent og meg som førte metamedisin til Danmark. Ja. Jeg er meget stolt av det. Det bliver jo fortalt, altså det er jo vigtigt, vi ved også, at det er jer to, og I var jo bare et super team med forskellige egenskaber, ikke? Og at I har bragt det herned til Danmark, det er helt fantastisk. Så har jo Bent og Trine og meg skrevet en bok som heter Fra kraft til kraft. Ja. Den er oversatt til dansk. Så har du skrevet en bok som jeg er blitt helt vild med. Ja. Kan vi få se den? Må vi se den? Ja. Visofys. Fortell litt om den. Det er jo en bog, der har været længe undervejs. Og jeg sad i 2013 og skrev på det danske opslagsværk, var ved at optimere det. Og så på et tidspunkt, så sagde min Lars Myggen, som jeg var assistent for, der på et kursusform, så jeg skrev, og sagde, nu får du ikke mere plads, nu må du altså skrive den bog. Og jeg havde det sådan, nej, jeg gider ikke at være den, der går foran, og jeg er fysioterapeut, men og det var faktisk en proces i forhold til at træde karakter. Fordi der er ikke så mange fysioterapeuter i det her felt. Jeg har ikke mødt andre, der er uddannede fysioterapeuter, som også er i Meta. Så jeg har samlet informationer, snakket med andre, brugt det i min fysioterapeut. Jeg er fri fysioterapeut også, så min fysioterapeutiske praksis undersøgt, hvad sker der, hvad er sammenhængende. Og så har jeg skrevet det ind i en bog, hvor jeg har tilstræbt at lave det lidt forståeligt. Så der er også de latinske ord til dem, der vil slå op og nørde videre, men det skal være let forståeligt, så man kan forholde sig til det i sin virkelige hverdag. Så der er en introduktion til Meta, og så er der, så kan man slå forskellige områder op, knæet op. Ja. Så du har hovedsakelig tatt deg av muskler og skjelett siden du er fysioterapeut. Ja. Så det kom fram mange flere detaljer enn Bent og meg har i vår bok. Ja. Ja, det der faktisk, det var næsten på et af 4 ark, da jeg tog uddannelsen, det vi havde der var ikke ret meget. Og jeg kan huske, da jeg selv tog uddannelsen, så var det sådan, jeg slog op i det materiale, vi havde, og så tænkte jeg, og min lærer, han sagde bare, aldrig har jeg set en se så skuffet ud, for bevægeapparatet er det vigtigste. Og det er det, I har. Jamen, I kan da ikke. Så jeg har faktisk, så ville i starten, der ville jeg ikke være den, der også, som jeg sagde, ville ikke være specialist, så jeg skubbede faktisk bevægeapparatet lidt til side, og så fokuserede jeg videre om det, jeg vil vide noget om det andet. Ja, så det, men der er så mange, der bliver ved med at sige, men alt det der, du har inde i hovedet, du bliver nødt til at få det ud, fordi vi har brug for det. Så, ja. En venn av meg
fikk problemer med akillesen. Den, hva heter det? Fagspråket, den Akillessenen. Ja, Ja, han sprang akillessenen, hvad er det så? sprang. Ja. Ja. Og så er jo spørsmålet alltid når jeg treffer folk, for de som har lyst å vite hva ligger bak. Ja. Og han hadde vært i et forhold veldig lenge, altfor lenge. Ja. Til slutt var det nok. Ja. Så satt han bokstavelig talt foten ned og sa, nå er det nok. Ja. Bang! Ja. Der sprang han. Ja. Så i helbredelsesfasen, Ja. når han gikk inn i kraften. Ja. Så den har jo ikke vi med i boken fra Kraft til kraft, så jeg forgyller den boken din, Lisbeth. Ja. Tusen takk for at du har skrevet den. Wow. Og den finnes på nettet? Den kan købes online, ja. Så den er på nettet. Og det er også sjovt med det der. Og nu kommer jeg lige til at tænke på akillessenen, fordi der er jo alle de her. Så hvis man sætter foden ned, virkelig sætter foden ned, og så kan man. Akillessenen, det er bagsiden. Så det er også sådan, ligesom det, man gerne vil rykke sig fri af. Så kombinationen i, sæt foden ned, og så få rykket sig fri. Og så er der også nogen, der siger, hvorfor skal det gøre ondt? Der skete noget dårligt. Hvordan kan det være en løsning? Fordi en løsning, det er noget godt. Så de tror, at det hænger sammen. Men nogle gange så er man i så høj en stress, at når man går ind i genopbygningsfasen, så er det ligesom at hoppe ud fra en høj vippe. Så gør det nogle gange lidt ondt. Jeg sprang et korsbånd også en gang i mit knæ. Og der var der sådan virkelig et skifte, hvor jeg sagde, nu må det stoppe. Og så sagde det, snap, så sprang den ikke. Så det skifte, det er. Ja, så jeg er en del af Klinik Djurs og har været med siden 2009. Vi er konventionelle alternative behandlere, der arbejder sammen. Vi er en læge, som også tænker ud af boksen. Vi er en zoneterapeut, som oprindeligt var psykiatrisk sygeplejerske. Vi har en reiki-healer med, og krystaller, og så er der mig, og så er der vores psykolog, som er sygesikringspsykolog, og samtidig så tænker han også meget åndeligt og spirituelt ud af boksen. Ja. Wow. Og det vigtigste er, at vi arbejder sammen, eller vi snakker sammen. Vi er ikke bare et klinikfællesskab, hvor så er du for dig, og du for dig, men vi snakker sammen, så hører de forskellige perspektiver, så for at lære mere. Så jeg arbejder også med de 5 elementer, for eksempel, fra traditionel kinesisk medicin, ind i meta også. Har du børn, Lisbeth? Ja, jeg har 2 drenge og en bonussøn, men han er ikke biologisk min. Så to drenge biologisk har jeg, ja. Har det at blive kendt med metamedicin, metasundhed, har det betydet noget i forhold til dine børn? Ja. Altså, jeg havde en søn, der havde en sygdom inden jeg kendte til metasundhed. Men der har jeg lige pludselig forstået processen i det, når jeg kigger tilbage i retrospekt. Så skal jeg fortælle lidt om, hvad der skete med hans hofte? Og Ja, gerne. Ja. Så det jeg kunne se, det var, han havde en sygdom, der hed Calva-Pers, som er hoftekuglen, der forsvinder. Og man kan være A, B, C, og C det er mest nedbrudt. Så kuglen var nærmest væk. Det var kun sådan en skygge tilbage. Og når den er det, så får man at vide, at så bliver man ikke normal igen. Man kan ikke blive håndværker, for eksempel. Det kan være svært at blive håndværker, fordi man kan ikke gå så meget og sådan noget. Og det var en voldsom tid, og han blev udstyret med sådan en virkelig tung sag. Den her, den er så fra han var 3 år. Og en kørestol og sådan noget, så det var ret invaderende. Det der skete, det var det første røntgenbillede. Det var dårligt. Og det næste, det var værre. Og så var det bare skidt i 3 år. Og så blev der taget et, hvor den var helt normal lige pludselig. Og det blev taget 4 uger efter, jeg fik diagnosen med min tyktarm. Og det der jo skete, da jeg fik diagnosen, så tog jeg en beslutning om, at jeg ændrede mit liv over natten.
Så fra det ene tidspunkt til det andet, fra det ene øjeblik til det andet, der tog jeg ansvaret hjem. Jeg tager ansvaret for mit liv. Jeg tager ansvar for at gøre det, der skal til, for jeg får det godt. Og var meget fokuseret, og jeg står fast ved, at nu skal jeg gøre noget, der er godt for mig. Selvværd. Hoften handler om at stå fast, og selvværd. Så jeg er god nok. Jeg har faktisk lov til at tage mig af mig selv. 4 uger senere fik han taget det her røntgenbillede, og så var den helt normal. Wow. Så der kunne jeg lige pludselig se, at han havde, i kærlighed til mig, der havde han båret noget. Og der er sådan en kærlighedsfelt mellem forældre og søskende. Og der havde han taget noget af mig. Og under 7 år, der kigger vi på forældrene. Hvad er der i spil på forældrene? Og der var det virkelig mit tema. Og det her, det er vigtigt også, at det ikke bliver sådan en skyld, men mit barn har det her, og så som forældre, jeg havde det jo frygteligt, da han blev syg, jeg var fysioterapeut, jeg havde ikke set det komme. Jeg kunne se, når jeg kiggede tilbage, at der havde været nogle indikationer på det. Mm-hmm. Så det handler om at se, at 0-7 år, så forældrene, børnene bærer noget i kærlighed. Og 7-14 år, der er det sådan et mix, barnet, der kan det både være børn og forældre. Og jeg prøvede også, jeg havde en situation med ham en gang, hvor jeg havde lært om til sundhed og alle de her ting, og så havde han havde det sådan lidt skidt, jeg kan ikke huske, hvad der præcis var, han er ondt et eller andet sted, og så sagde jeg, må jeg stille dig et spørgsmål? Og så sagde han, ja, det gør det jo hele tiden. Nej, så sagde han, det du bærer på, det du har mærker i din krop nu, bærer du det i virkeligheden for mig, i kærlighed til mig? Altså, er det mit shit, du bærer på? Og hvis det er det, så vil jeg faktisk gerne have det igen. Og så sagde han, ja, sådan undrende over, der kom sådan et ja op ind i ham. Og så sagde jeg, okay, må jeg få det igen? Ja, det må du gerne. Og så grinede han sådan, og så, det er væk nu. Så det er også interessant, at vi kan også lave nogle... Virker det hver eneste gang? Nej, nogle gange skal der noget mere. Men det er interessant, hvor hurtigt tingene faktisk kan gå, når vi energetisk virkelig tager ansvaret hjem og virkelig siger, jeg vil gerne have den hjem igen. Jeg føler at det du deler nu er meget vigtigt, og jeg tror at mange forældre kan lære af det. Ja. Virkelig. Ja, og så også med teenager. Vi har jo en del i Meta, der er konstellationer, for eksempel. En ting er de fysiske sygdomme. Konstellationerne er 2 fysiske temaer, der ligesom, det bliver for meget, så er det ikke så meget fysisk reaktion, vi kigger på. Så bliver vi nødt til sådan, så laver vi sådan en knist, sådan en spænding, som gør, at vores handlinger ændres. Og det er en overlevelsesstrategi, der har tjent os. Så for eksempel, så de her teenager, de kan jo være svære at forstå nogle gange, ikke? Mor og far er ikke længere det stærkeste og bedste i verden. De skal ud i verden og have trygge relationer. Så de skal lidt vende ryggen, ude fra deres forældre. Og der kan der godt komme en del konfrontationer, og det er svært at forstå herinde. Men hvis man forstår lidt om konstellationer også, så kan man se, hvad der sker. Jeg havde en situation, hvor min ældste søn, han havde... Jeg kan ikke huske, hvad der skete. Der var et eller andet, så hans far og jeg satte mig ned. Vi satte os ned sammen med ham, og der gik vi til ham, fordi det var sådan lidt, hallo, her. Så... og lige pludselig, i den her snak, så kom der et skifte. Og i lillehjernen, der har vi noget, der hedder... vi taler om angreb. Så mor og far havde faktisk angrebet verbalt, været efter ham. Hvis man bliver angrebet for meget, så laver man et twist. Og det twist, man gør i den situation, når man bliver angrebet mor og far, ydre og indre verden, det er, at man bliver kold. Men man kender det også sådan lidt som gangster i filmene. Altså den der, når man bliver helt kold. Du kan stå og råbe og skrige og bare kold. Altså man... Ikke? Så man bliver urørlig på en eller anden måde. Og det giver biologisk mening, fordi det skræmmer, hvis der er en anden, der står og truer, og man står for en, der ikke bliver bange, når jeg truer dig, og så du står bare helt kold.
så bliver jeg bange. Mm. Så det er en god strategi. Men det der så skete, fordi jeg kendte til metasundhed, for jeg kunne se, at hans far registrerede, at han blev kold, og så sagde noget for den forbindelse. Hør nu efter, eller sådan et eller andet. Og jeg sagde, jeg tror lige, vi skal lave en time-out her. Og så han gik op og for sig selv på værelset, og jeg gik udenfor med hans far, og så snakkede vi, og så sagde jeg, så du han skiftede? Ja, han så godt det der skifte. Okay, så hvis Meta holder vand, så er det fordi, der er sket sådan og sådan. Jeg har været for hård i mine angreb mod ham. Du har været for hård i dine angreb mod ham. Så det er faktisk blevet for meget inde i ham. Og så bliver han nødt til at lave det her flip. Så kunne vi gå tilbage, og så kunne vi ligesom trække den bakke lidt på det, og få ham til at være åben for kommunikation igen. Så det kan også være virkelig, man kan se, hvad der sker, når folk hopper ind og ud af deres konstellationer. Mm. Og der kan være en større medfølelse for, hvad folk gør, fordi det kan virke irrationelt. Så det går på, tenker jeg, å lukke hjertet. Mm. Og det er en strategi. Mm. Skjedde det en forandring hos sønnen din, deres? Da vi kom tilbage, og så i forhold til da han blev kold, ligeglad, ja, så da vi kom tilbage, så sagde jeg, prøv at, jeg ved godt, vi har været hårde lige nu, og vi har ikke lyst til at angribe dig, det er ikke fordi, vi elsker dig faktisk. Og det her, vi bliver lidt hårde, også fordi vi er faktisk fortvivlede, vi ved ikke helt, vi vil gerne have, at du har det godt, og da. Så da jeg så lige pludselig åbnede vores hjerter, og så skete der et skifte, og så kunne vi begynde at snakke igen om, hvad er det egentlig, der sker her. Wow. I stedet for, at den bliver mere op, så er det sådan, okay, hvad sker der nu? Og så lige mødes igen og finde ud af. Baseline er, vi elsker dig. Og vi ved ikke helt, vi er også lidt fortvivlede her, ikke? Så hvad gør vi? Ikke? Så det kan virkelig, det gør en forskel. Men de her teenager, også i ægteskaber og relationer, alle relationer, ikke? Nemlig. Ja. Jeg føler at dette er så vigtig, og det er så mange som kan lære av det du forteller. Ja. Så sitter jeg helt på gråten av glede Ja. over å kunne få formidle også metasundhet, metamedisin, som har så mange sider. Mm. Bare det med konstellasjoner er jo en gudegave. Ja. Ja. Ja, så Også for eksempel, når folk bliver forvirret. Nogen, når de bliver ældre, så er det sådan, men jeg kan nok ikke huske noget, fordi jeg er ved at blive gammel. Så for det første, jeg kan også glemme ting. Vi kan alle sammen glemme ting. Husk lige det først. Men man kan godt blive konfus, hvis man er ude af sit rette element. Ude og hjemme. For eksempel, når man går på pension, og noget bliver anderledes i forhold til ens hjem og hele. Så man kan måske være i en situation, hvor man ikke føler sig så meget i sit rette element. Det er også det, der sker, når man farer vild. Så er man konfus. Så hvis man, jeg er ikke hjemme længere. Jeg er forsvundet for mig selv, så find hjem. Så når man ser, det sker. Jeg glemmer aldri når jeg skjønte dette med konstellasjoner. Når Bent endelig kunne forklare det på en måte som en sånn enkel sjel som meg forstod. Ja. Og når jeg da forstod hvorfor min seksualitet var som den var, Ja. at jeg ikke hadde følelse i skjeden, Ja. og ingen aktiv G-punkt. Ja. Ja. For det at jeg har seksuell overgrep med meg fra barndommen da. Ja. Det var gudigave å forstå det. Ja, og så forstår man det ikke, fordi der er noget galt med dig. Det er faktisk en reaktion, kroppen har reageret for at beskytte dig. Til du er klar til at så kan transformere det. Hva er det beste med å lære metasundhet, metamedisin, å kjenne? Hva er den største gaven du har fått? Altså nu sidder vi jo lige her i 2022, ikke, og har været igennem det hele. Det er bare frygt, udover corona og krig og penge og varme. Og,
Så der er max fart på frygten lige nu. Og frygten er virkelig noget, jeg er blevet enormt opmærksom på. Kender jeg ikke længere frygten? Jo, jeg kender godt frygten. Jeg får den bare til at få sin plads på en anden måde. Og vi var i Barcelona, altså hvor vi havde, der var adskillige, der var læger fra, altså læger er også med i det her. Altså der er jo, og der er videnskab bag, det skal vi også lige huske, der er videnskab bag. Det er bare ikke det, vi bruger en masse tid på at fortælle. Hvis man kan mærke det her med hjertet, så er det måske den sikre gode vej at gå. Men frygten, og det var nemlig også det, vi snakkede om på den konference der, ikke? I Barcelona i 18 måske, tror jeg. Ja. I Barcelona, hvor hvis vi ikke længere er i frygt, hvis vi forstår, hvad min krop gør, når den gør det, den gør, så kan vi ligesom arbejde med den. Og det er ikke sådan et eller andet, nu det er sket, nu falder jeg nok fra hinanden. Det her, det er en reaktion på min krop, på mit følelsesmiddel, fra min krop på min følelser. Hvordan bearbejder du, hvordan bearbejder du frygten? Jeg bruger forskellige metoder. Det første jeg gør, det er, min sådan halvjoke også af virkeligheden, det er, når frygten vågner i mig, så mister jeg kontakten til mine fødder. Og jeg plejer at finde mine fødder ude i trægården. Ude i haven. Hagen. Så jeg går ud i haven og finder mine fødder. Wow. Step one. Det er... Og så bruger jeg bruger tapping, jeg bruger forskellige energiforløsende metoder, Ho'oponopono, så jeg bruger forskellige metoder. Og det, der også er vigtigt for mig, det er at finde gaven i tingene. Altså, når jeg forstår, for jeg har også for eksempel været, det her med at opdage gaven i tingene, det er en måde at forløse det på. Seksuelt overgreb er også noget, jeg kender til. Og dengang jeg opdagede, hvor stor en gave det var, og så er der nogen, der siger, det kan aldrig være en gave. Det er frygteligt, og ja. Så smerten er i et øjeblik. Lidelsen bliver, når vi bliver ved med at arbejde ind i den. Ja. Så en del af den lidelse, smerten i den situation, har affødt, har også gjort, at jeg har undersøgt ting. Mænd, kvinder, hvordan arbejder mænd og kvinder sammen? Og jeg må tilstå, at der har været meget kvindekamp, og nu, og jeg har det sådan, tiden er over for at kæmpe, altså det er spild af energi. Så lad mænd og kvinder danse sammen. Og dengang jeg fik den indsigt, jeg havde haft mange indsigter undervejs, men det var virkelig den store gave af sådan det her overgreb. Der sad jeg ved Crystal River i Colorado, oppe i bjergene, og havde en stund alene. Og der holdt jeg en workshop sammen med John Robson, en kollega, som hed The Dance Between the Masculine and the Feminine. Og der så jeg lige pludselig, hvordan jeg har kunne hjælpe folk og være i verden på en anden måde, fordi jeg har forstået både mænd og kvinder på en anden måde, baseret på den oplevelse. Og det var sådan, jeg kunne bare mærke, der skete hele mig. Skete der et kæmpe skifte. Så også noget med at flytte sig fra lidelsen, offertilstanden, til at finde ud af, at sket er sket. Wow. Og det er en proces. Men at vide, at jeg behøver ikke at blive ved med at være et offer, er vigtigt. Fordi når man er i offertilstanden, så er larmer frygten også. Fordi man er hele tiden bange for, at det sker igen. Nemlig. Og så tiltrækker man det faktisk. Jeg glemmer aldrig, når vi var sammen på Friland, på Ravnen. Ja. Og så kom Sten Møller, som er jo majestæt av han. Danmarks grønneste mann, kaller jeg han for. Så traff jeg han dagen etterpå. Og så sier han, vet du hva, på Friland og på Grobunn, der tar man
100% ansvar for huset og en økonomi som man ikke stresser livet av seg, og gjeldfrihet, og bygger i forhold til naturen. Og metasunnhet, det går jo på å komme ut av offerrollen og inn i kraften sin, og ta 100% ansvar for seg selv. Ja. Så da sa Sten Møller, jeg foreslår at Friland og metasunnhet gifter seg. Ja. Ja, og vi er jo veldig enige. Altså, vi er meget på linje og med ansvar også tage det hjem. Ja. Uden at blive bebyrdet. Jeg kan også mærke nogle gange, så er der også nogen, der siger, det var dit eget ansvar, og så bliver det sådan, så bliver der sådan noget skyld, når andre siger, at det er jo dit ansvar, der sker det. Så bliver det sådan en skyldting, og det er ikke meningen, det skal blive skyld. Skyld er retssagerne. Ja. Ja. Og det husker jeg var veldig opptatt av når jeg fikk min brystkreft for 22 år siden, og gikk naturlig vei. Så var jo det skilsmissen, og han drittsekken av en eksmann som hadde gjort sånn og sånn og sånn. Ja. Men da hadde jeg trent i mange år. Det å legge skylden på noen andre, det er ikke der det ligger. Nei. Men å ta ansvaret, og dette med reinkarnasjon er jo en av mine trosystemer, har vært det i 30-40 år. Ja. Også at ingenting er tilfeldig. Det er præcis. Ja. Så den brystkreften ble jo en kjempegave. Ja. For der ble jeg ledet til Bent, og så ble jeg ledet til denne tyske forskningen. Ja. Og så fødte Bent og meg et barn sammen. Det er et metamedisin. Og det er jo interessant, livet udfolder sig bedre, end vi kan planlægge det. Og det der jo er super fedt, det er også, at den historie, da du sad med lægen, hvor han sagde, du skal ikke, det kan jeg ikke tage ansvar for, så skal du selv tage ansvar. Og hvor du skrev under på, jeg tager ansvar for mit eget liv. Den har vi jo også bragt videre, så den lever stadigvæk. Det er noget af det første, vi gør på uddannelsen. Det er, vi har en kontrakt med sig selv, og jeg tager ansvar for mig selv, og det er faktisk en fed proces at lave den her kontrakt, hvor vi læser op, jeg tager ansvar for alt i mit liv, og jeg tager ansvar for at gøre alt på en egen omsorgsfuld måde. Wow. Og det er interessant, det skaber nogle reaktioner, også som vi snakker om, når vi kører de her. Fordi når man lige får den sådan, jeg tager ansvar, og så når man skal til at skrive under, så kan man mærke, at der energetisk sker noget. Ja. Og der bliver også sådan en, når man så gør det, så... Oi sann. Nå blir jeg så ivrig. Ja. Jeg glemmer aldri når jeg skrev under det skrivet på Haukeland sykehus. For da hadde hun skreket til meg at når ikke du fjerner bryster og tar imot stråling og cellegifter og antihormontabletter, så kommer alternativ medisin, eller alternative terapeuter, til å lure fra deg alle pengene du har. Og barna dine kommer til å miste sin mor, og du kommer opp igjen på Haukeland for å dø. Ja. Og da gråt jeg, og gråt jeg, og gråt jeg, og gråt jeg. Og så var det hun gikk ut og lavet det skrivet, kom inn. I det jeg skrev under, så forandret hele meg seg. Ja. Jeg tror det er det mest spesielle øyeblikket i hele mitt liv. Så jeg gikk fra gråt og fortvilelse, og skal jeg tro på henne? Hun sa ikke det til meg, hun skrek det til meg. Ja. Og så gikk jeg bare inn i en gedigen kraft. Ja. Og en av de fantastiske tingene som skjedde etterpå, det kom hjelp fra de mest utrolige steder. Ja. Ja. Altså, jeg var bare omringet av kjærlighet, og mennesker som støttet meg, og heiet på meg, og løftet meg videre. Ja. Så det skjer jo da med universet, når vi går inn og tar det ansvaret. Ja. Ja. Og det er helt fantastisk. Jeg ville læse astrofysik og kvantefysik, inden jeg startede som fysioterapeut. Og det, der også er interessant, det er, at fysikken, jeg passede ikke ind på fysikstudiet, kunne jeg mærke. Det skulle jeg ikke alligevel, men så er jeg astrofysik og kvantefysik og sådan noget, jeg har brugt på sidelinjen og studeret og sådan noget. Og det der er, det er, at jeg startede der, jeg ville læse fysik,
og så har jeg gjort det ved siden af, og så har jeg uddannet mig som fysioterapeut med til sundhed, og nu kommer det full circle. Så fysikkens love taler ind i det her. Yes. Da tenker jeg at vi kan avslutte med det som ble veldig sterkt for meg når vi var i Barcelona, og alle disse flotte folkene. Det er akkurat som det er en del av min hjertefamilie. Ja. For da gikk mikrofonen rundt til oss alle og skulle si kort hva har det betydd for hver og en å lære seg metamedisin, metasunnhet. Ja. Kan du huske hva alle sa? Frygt. Ja. Ja. Jeg har fått gitt slipp på frykten for sykdom og så videre. Ja. Så jeg synes det er en fantastisk måte å avslutte på. Ja. Så la oss spre dette, og du holder kurser. Jeg holder kurser og uddannelse. Ja, og må du ha mange, og jeg er begynt å ta studenter sånn, Ja. for de som er interessert. Ja. Nydelig. Takk. Tak.